handler den her film om en myredreng. Er du så ikke forvildet dig ind i forkert sted, nu hvor du jo er en bille? Ja, det er rigtig fjollet. Okay, ha' det godt. Jo, tak. I måde. Jeg vil lige høre, fordi at jeg overvejer lidt at købe et sommerhus her i juli, men jeg tænker, at det er billigt i august. Det ved jeg ikke noget om, men prøv det. Altså, billigt i august. Tak.